Ja, plastikblød ikke rimeligt. Mm. Den her var nemmere at åbne op. Her vil jeg få et problem. Hvad er det, du gør? Ja, nu trækker jeg. Men når man trækker, så er man nødt til at holde en modstand. Og man skal nødt til at på en eller anden måde kunne holde omkring det hele. Og når den ikke er større, så kan man jo godt komme ind og holde fast. Og åbne op. Jeg vil sige, at det her det er så absolut et af de bedre. Er der nogen forskel fra sådan starten af trækket til slutningen, eller er det sådan? Det var der faktisk ikke på den her. Nej. Det var meget ensartet og meget usædvanligt nem. Ja. Jeg har ikke prøvet den før, så nem. Nej. Og i øvrigt var det der med at åbne ringen her. Det der at løfte den op var meget nemt. Ja. Den sad ikke på nogen måde klemt den helt nede, som nogle af de her, hvor de er næsten sat. Det går nedad. Det vil sige, at den sidder nederst. Og det vil sige, at man skal virkelig ind og have fat. Oftest med en kniv. Jamen, fordi jeg ikke er klogere end jer, så vil jeg starte med fingrene, indtil jeg finder ud af, at jeg egentlig burde bruge den der. Og her, altså, allerede her kan jeg om. Så vil jeg vælge den her. Og så vil jeg måske formodentlig kunne brække det sidste stykke. Det vil sige, at du vil altid starte med fingrene først? Ja, som udgangspunkt ja. I håbet om, at jeg er stærk nok. Okay. Og jeg tror, det er et eller andet ganske almindeligt, jeg vil ikke sige dovenskab, men skal vi sige noget almindelig overlevelsesstedighed, at så syger jeg heller ikke. Mm. Så jeg starter altid ud ved det, og så vender jeg tilbage til, når der er en begrænsning. Mm. Men som udgangspunkt vil jeg ikke starte med begrænsningen. Det kan også være, at indkøbet vil gøre det. At jeg vil simpelthen fravælge typen. Okay. Af Fordi dose. du ved Fordi jeg ved på forhånd, at det her det er noget skidt at komme ud i. Så det gider jeg ikke engang forsøge mig med. Så begynder jeg grimt noget her. Den skal vi åbne med en dåseåbner. Og det er heller ikke noget, jeg vil gøre. Jeg ved ikke, normalt du vil gøre det. Jeg vil ikke købe det, for at skulle gøre det. Okay. Men fordi det er nogle bevægelser, som min hånd ikke har. Gør det ondt i dine hænder nu? Det gør jo det modsatte, fordi jeg skal spænde for at holde fast om den. Det gør ikke ondt i højre hånd, fordi der kører det jo bare, når man først har fået taget hul. Det første hul, ikke? Og for den. Men jeg synes bare, det er unødigt. Der er noget tidsspil i det, og så irriterer det mig, at jeg skal bruge mine hænder forkert. Okay. Så der er sådan et irritationsmoment, derfor vil jeg ikke købe det. Ikke fordi jeg ikke kan lide tun, men jeg vil få fat i det på anden vis. Det er jo en evighed sådan noget, ikke? Altså, hvad fanden? Det er specielt. Men der er nogle af de der, hvor man så skal stå med et håndtag, og man skal stadig holde. Og det, hver gang jeg skal op og holde et eller andet sted, så er jeg ude i nogle problemstillinger. Jeg har det godt hernede med mine skuldre, og få det hernede og holde fast. Og så skal man finde nogle løsninger der. Og det er ikke altid de der tekniske løsninger virker til mine hænder alligevel. Nej. Den der sidder på væggen, så skal jeg op og holde, så få skulderen, og så, ja, det er ikke løsningen alligevel for mig. Ja, hvad sådan noget med opbevaring egentlig? Vil du opbevare i dåsen? Nej. Altså, nej. Jeg vil hælde ud op i en almindelig plast og sådan noget folie over til et køleskab, så jeg var færdig. Okay. Fordi jeg hver dag skulle til det her nummer, ikke, med at presse det her ned og skære sig på kanterne, eller være sikker på, at det holder tæt, og lægge noget henover nu bagefter alligevel. Så nej, jeg vil smide dem ud. Jeg troede slet ikke, de eksisterede mere, de her. Ja, det kan jeg. Jeg kan ikke få fat i sådan en. Den. Hvad vil du gøre nu? Med nøglen skal jeg lige have... Nu skal jeg se, om jeg kan finde den der kant, der skal åbnes op med. Og så skal vi i gang med at åbne her. Får du smerter nu? Ja, det er ikke sjovt i hænderne. Fordi Nej. det er de der fine greb, hvor jeg er helt ude i de yderste led. Og det er ikke, Ja. det er ikke der, jeg arbejder bedst. Nej. Jeg skal kunne have et ordentligt greb og holde om det.
Jeg kan godt åbne dem alle sammen. Ja. Jeg kan godt Du kan godt gøre det ude. Jeg kan sagtens gøre det. Ja. Det er ikke problemet. Mine Nej. hænder er ikke, skal man sige, dårlige nok til det, til at jeg ikke kunne. Men jeg vil fravælge det alligevel. Ja. Jeg synes, det er... Hvis man siger, man har en given mængde energi til sine hænder, til det arbejde, man skal gøre, så vil jeg ikke spilde det på det her. Så vil der være andre ting, jeg enten vil spise, eller andre ting, jeg vil købe. Købe de andre emballager. Så du rationerer sådan lidt med, du ved, hvor mange kræfter du har i hænderne? Ja, det kan man godt sige, ja. Så tænker du lidt over, hvad du skal bruge på dem i løbet af dagen, eller? Ja, altså jeg tænker blandt andet over, hvordan jeg skal... Men specielt også, hvor mange kræfter jeg skal lægge i en middag. Ja. Okay. For at få det til at hænge nogenlunde sammen. Sådan så at mængden af energi, jeg lægger i at lave middagen, skal stå nogenlunde mål til med det, jeg skal få ud af den. Ja. Altså, at holde på den er jo meget behageligt. Fordi for det første har den en kant at holde fast, frem for en runding. Og materialet i sig selv er behageligt. Det glider ikke umiddelbart ud af hånden. Det er ikke det her. Okay, den her den er ikke den dårligste, fordi den har nogle hak, hvor man holder i. Der er ligesom sådan nogle fingertryk. Men de andre her er jo fuldstændig glatte. Og enormt svære at holde, hvis man ikke har nogen kraftige fingerspidser, det er det pincetgreb.